What up, motherfuckers? Velkommen til en Ask Me. Ja, velkommen til vores Ask Me-video. I har stillet Ask os. I har stillet os en masse spørgsmål på Facebook, så dem vil vi besvare nu. Skatten, hold kæft. Nå, men jeg synes bare, vi skal gå i gang. Kan du lave flere videoer med Justin Bieber? Det kan jeg godt, men jeg gider ikke. Elias, hvad tænkte du, da jeg spurgte om et kram? Ved du, hvad jeg tænkte? Hvad han tænkte? Sabo! Gør det en gang til. Det var godt. Hvad er det bedste ved at være trilling? Oha, for at være lidt seriøs, så tror jeg, at det bedste ved at være trilling, det er nok, at der er altid nogen at være sammen med. Altid. Og så kan jeg huske, at mig og Elias, vi legede med biler og Action Man og sådan noget. Og så Olivia, hun legede med sine dukker. Og så, men mig og Elias, vi legede faktisk også med dukker. Ja. Sammen med Olivia. Men så, vi smadrede dem tit. Ja, så nogle gange så redde vi hovedet af dem og sådan noget, og så blev hun ked af det. Hvad vil I eller helst have i hånden lige nu? Jeg har faktisk mega meget lyst til pistachienødder. Jeg vil gerne have penge i hånden. Pistachienødder smager bedre. Jamen, pistachienødder er fandme også gode. Hvordan har vi mulighed for at møde jer? Altså, vi bor i Odense. Og ja, vi er meget tit i Nim, fordi vores mor og morfar bor der. Nej, ikke meget tit. Sådan en gang hver anden måned eller sådan noget. Så sådan nogle gange. Sjældent. Du kan møde os i Odense. Okay? Ja. Tag til Odense. Så. Kunne du finde på at slå din bror i hovedet med en fisk? Vi er begge to brødre, så hvem skal slå hinanden? Hvem? Det forstår jeg ikke. Jeg forstår, altså, folk de fatter bare ikke, vi er to personer. De bliver ved med at skrive du, og de er bare dumme. Nej, hun er ikke dum. Altså, på jo, altså folk, altså prøv nu at høre. Prøv at høre. Altså, prøv at høre, vi ligner hinanden, ikke? Vi ligner hinanden lidt. Vi ligner hinanden så lidt her. Men kraftedeme ikke så meget, man ikke kan kende forskel, eller man ikke kan se, der er to. Ej, nu holder I. Nu holder det. Der er der flere gange, hvor vi har været to på hende. Jeg vil gerne undskylde på os, hvis vi har det hårde sprog. Nej. Victoria. Nej, undskyld. Nej. Han er lidt sur nu. Det er okay. Nej, det er okay. Det går. Hvad er det bedste, I har oplevet sammen? Har vi ikke sagt det? Man kan ikke på den måde stille det spørgsmål, fordi man har oplevet rigtig mange ting, man godt kan lide sammen. Og man kan ikke bare vælge én ting. Jeg tror, det var Thailand. Altså, jeg kan godt vælge nu, faktisk, nogen tænker over det. Cykelturen. Ja, den, der ligger på YouTube-kanal også, der vil vi cyklet til Tyskland. Det var fandme fedt. Det var sygt. Det er med gutterne der. Hvis I ikke har set den, så hop ned og se den. Den er god. Den er sindssyg. Hvad er det bedste ved at lave videoer? Det er nok at få nogle gode kommentarer. Det vil jeg faktisk godt sige. For at være seriøs. Det er dejligt. Det er rigtig godt at få. Jeg synes, at det er mega fedt, at man kan få sine små, forskruede tanker ind i hovedet. Ud. Til verden. Mm. Alt det, man går og tænker på ind i hovedet, det kan man filme. Og så kan man lægge det ud, og så kan man se det, og så er der folk, der synes godt om det. Så tænker man, åh hvad, de er også nogle fucked up mennesker, ligesom mig. Hvad sagde osten til osten? Du er forhullet. Kender dig, skrådstreg, hvor bor du? Det forstår jeg ikke. Kender dig, skrådstreg, hvor bor du? Kan vi bare gå videre? Jimin Hunger. Flemming? Jimin Hunger. Hvad fanden sker der? Bedste ved hinanden. Det ved jeg ikke. Så der er... Skal vi bare... Jo. Prøv at sige. Ikke hov van jo. Det er hollandsk. Okay. Prøv at sige det. Ikke hov van jo. Okay, så lad mig prøve. Ikke hov van jo. Skal vi prøve at oversætte det? Ja, prøv lige at oversætte det. Nej, det betyder sikkert et eller andet. Jeg er bøse eller sådan noget. Ej, det betyder, at jeg elsker dig. No. Ingen hov van jo. Til dig. Så kan du lære det.
Bliver I genkendt på gaden? Ja, en gang imellem, nogle gange. Damer på lær. Hvad så? Hvad er jeres skjulte talent? Jamen, som I alle nok ved, så har vi sådan en lille fætter her, som hedder Felix. Og mit hemmelige talent, det er bultale. Hej, jeg hedder Jens. Og i dag, der præsenterer jeg Asmin video. Så som I kunne se, så han bevægede slet ikke munden, så er det. Jeg kunne ikke, se, om han bevægede munden overhovedet. Så det er mit hemmelige talent. Skal I se mit? Det kommer her. Og her præsenterer vi Elias' talent, som er at jonglere. Hvorfor er din mor så pæn? Det er der faktisk vildt mange, der har sagt til os. Men der kan man bare se, hvor de gode gener kommer fra. Sindssygt. Tak, mor. Jeg elsker dig, mor. Du er en god mand. God kvinde. God kvinde. Hvor lang har I lavet Facebook? Så lang. Hvor høje er I? Jamen, vi er faktisk så høje. Så høje her. Så høje er vi. Så det er vi. Vi er høje. Hvad er jeres nytårsforsæt? Stop i fitness. Start med at ryge. Har I et kæledyr? Altså, vi har jo Felix, som er en snegl. Men vi har også vi har et andet dyr også, og så kan du lige finde slangen på. Jeg finder ham. Det kan jeg se her, vel? Hvem har vi der? Hvem er det? Så har vi sådan en lille forvokset rotte her. Sådan en lille sød skat. Hej. Se, sig hej til kameraet, skatten. Se. Hej. Er det dig? Ja. Vil du gerne ned, eller hvad? Du er da for sød. Nej, det er vores hund, Sambo. Så Hallo. Han vinker. Så, ned igen. Ja. Hvad laver I til daglig? Din mor. Et forsøg på at være sjove. Mislykkedes. Synes I selv, I er sjove? Det ved jeg ikke. Er vi sjove? Altså, vi er lidt sjove, ved jeg ikke. Hvad fanden laver du her? Er det en kat? En kat? Hej, kat. Hjælper I tit jeres mor? Nej. Men vi hjælper tit din mor. Sindssygt. Hej, bye. Åh, det gør så ondt, det gør. Fuck, hvor er du dårlig til at give high five, man. Hvis livet er så kort, hvorfor gør vi så alle de ting, vi ikke kan lide, og kan lide alle de ting, vi ikke gør? Nogle gange gør man bare nogle ting, man ikke har lyst til, for at kunne nogle ting, man har lyst til. Så er du nødt til at gøre noget, du ikke kan lide, for at kunne gøre noget, du kan lide. Check. Hvis I skulle leve resten af jeres liv på månen, hvilke tre ting ville I så tage med? Jeg vil tage en rumraket og en pilot og en rumdragt. Jeg vil tage en stol med, og så vil jeg tage en fadøl og så et alfa damerne blad. Alfa damerne. Ja. Hvor er I fra? Vi er fra Odense. Og sådan det. Ja. Og så kan vi snakke mere om det. Hvad tænker I på lige nu? Jeg tænker på, at det er en meget kinky trøje, du har på, synes jeg. Det er jo et shoutout, det der, det gider ja, vi ikke. Ja, det er et shoutout, det gider vi ikke. Men det skal vi ikke for helvede, det er jo snud. Det er et shoutout. Vi giver ikke nogen shoutout. Yes, det var faktisk alle de spørgsmål, vi nåede for den her gang. Så, tusind tak. Vi skal have samme med. Ja, tak. Sammen her. Skynd dig. Nå, i hvert fald, tusind tak, fordi du så med. Og hvis du kunne lide videoen, så er du mere velkommen til at smide et like på den. Og så husk som altid at subscribe til vores YouTube-kanal. Tusind tak, fordi du så med. Ja, vi ses i næste video. Kan du vinke sammen? Kom. Vi ses. Vi ses. Hey.